Magnus, I taber godt nok 1-0 i Nordsjælland, den reservekamp. Hvad fik du ud af kampen i dag? Jamen, det jeg får ud af de her reservekampe, det er helt klart at få noget hår på brystet og få smagt lidt på de dueller der, så, som der er i professionel fodbold, og så noget erfaring, ikke? Jeg skal ind og lære, hvordan det er at spille voksenfodbold, så ja. Hvordan synes du, det gik i dag? Jeg synes, du det gik... skiftet ind i første halvleg. Ja, på grund af en skade, men jeg synes, det gik rigtig fint. Jeg føler, at jeg fik vist det, jeg gerne ville, så jeg er meget godt tilfreds. Hvor vi tabte, selvfølgelig. Du fik også spillet lidt forskellige positioner. Kan du lige tage os igennem sådan kampen set fra dine øjne? Ja, jeg spiller jo 6 og 8 til at starte med. Vi ligger med 2 i bunden og 2 10'er, kan man sige. Og dem har jeg også spillet før, så der var ikke noget nyt i det. Og jeg føler egentlig, at jeg kan spille alle de tre midtbanepladser, så der var ikke noget nyt i det. Du spillede en god sæson på U19-holdet også. Bliver senior til sommer. Hvordan føler du ligesom, at din udvikling har været her nu på vej mod... Jamen, det betyder utrolig meget, at jeg gør det godt på U19, jo, og jeg stadig er med landsholdet, så det betyder utrolig meget. Men nu skal jeg jo til at være voksenspiller, så må jeg bare indstille mig på det, ikke? Så jeg er sikker på, at det nok skal gå fint. Føler du, at du sådan presser mere og mere på i forhold til at komme med i truppen? Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Altså, jeg gør det godt på U19, jo, og det er det, jeg skal for at jeg får chancen heroppe, så ja, helt klart. Gør du da forhåbninger om at få debut i denne sæson? Ja, selvfølgelig. Man har altid en drøm, og det er selvfølgelig det, jeg arbejder hen imod, så ja. Tak, Marinus. Selvfølgelig.